kritikken. Og din dæk er heller ikke flad. Jo, din mega flad, du mærker den ordentligt. Nej, der er ikke noget galt. Nej, men Finak, du sætter bare cyklen derover, og så kører jeg til fodbold. Ja. Skal også lave dem, når du kommer hjem, så. Jamen, det sker nok, Rasmus. Må du ind i bilen, eller skal jeg nok køre? Du kort til arbejde eller din fritidsinteresse og mulighed for at tage cyklen, så gør det dog. Vidste du, at en gennemsnitlig Peugeot som denne bruger 140 gram CO2 per kilometer? Så hvorfor ikke spare på CO2-udslippet og tage cyklen eller offentlig transport i stedet? Plus en bil som denne bruger også diesel eller benzin, og det koster også en del penge. Du finder ud af at tage cyklen. Jeg cykler alligevel.